Hej, jeg hedder Jakob, og i dag skal jeg vise dig, hvordan man spiller Castle on the Hill med Ed Sheeran. Og det kommer til at lyde cirka sådan her. I'm on my way, driving at 90 down those country ways, singing to tiny dancers, I miss the way you made me feel. It's real, we watched the sunset over the castle on the hill. Jeg tager udgangspunkt i den måde, at Sheeran han spiller på live, men du kan sagtens spille til albumversionen også med det her. Og hvis du ser det herinde på min hjemmeside, så linker jeg til begge dele, både en live-version, hvor Sheeran spiller bare akustisk med sig selv, og også pladeversionen, så kan du spille lidt med Ed derinde. Jeg vil vise dig både den rigtige måde, den måde, at Sheeran spiller på, når han spiller det her nummer, men så viser jeg også lige en lettere måde, så burde der være lidt for alle at gå i krig med. Vi skal bruge fire og så en halv akkord, kan man sige, i det her nummer, og der er fire forskellige stykker. Der er vers og bro og omkvæd og et C-stykke. Og så skal vi lige kigge lidt på rytmen. Men lad os lige starte med at få styr på de der akkorder. Og de fire akkorder er D, og så er det G. Så kommer der en H-mål, spiller sådan en åben H-mål her, det gør jeg Sheeran også. Og så kommer der en akkord, der hedder A sus 4, som ser sådan her ud. Som faktisk er meget tæt på en almindelig A-dur, men man har lige ringefingeren skubbet frem i tredje bånd på anden streng. Og så kan man sige, at den halve akkord er fordi i både vers og omkvæd, som i øvrigt er det samme, der spiller han, starter på en takt D, men på det sidste slag i takten, på det fjerde slag, så spiller han faktisk en akkord, der hedder D med fis i bassen, som ser sådan her ud. Han spiller på den dybeste streng, inden han spiller G. Det er sådan en lille overgangsakkord, som er meget benyttet, men fordi man faktisk kun spiller på de dybe strenge lige der, så kan man altså nøjes med at spille en D, og så skifte bare pegefingeren op til andet bånd på den dybeste streng, inden man spiller sin G. Men det er altså den akkord. Sådan der, eller sådan her. Jeg kan lige så godt lige vise dig akkorderne i sammenhæng, så kan du lige få øvet skiftene også. Så verset starter med en takt på D, og så på fjerde slag, 2, 3, 4, og på den der, og til G, en takt. Så kommer H-mål, en takt, og A sus 4. Både H-mål og A sus 4 fra femte streng. Og det kommer fire gange det her. 2, 3, 4, 1, 2, 3. Og så H-mål. Og så A sus 4. Så altså fire gange af det, så har vi et vers. Så kommer der en bro, den starter på G. En takt. Så er der en takt A sus 4. Og en takt D. 2. Og så en takt G. Og det kommer to gange, spiller vi lige igen. G. A sus 4, og så D, så A, og G. Og så slutter broen af med en takt på G, og en takt på A sus 4. Inden man går videre til omkvædet, som er præcis det samme som verset faktisk. Så først D, så D med fisebassen, og G, og så H-mål, og A sus 4. 4 og det kommer fire gange her, første gang i hvert fald. Yes. Og så er der faktisk også et C-stykke, som kommer efter man har været igennem vers, bro og omkvæd. Og så vers, bro og omkvæd igen, så kommer C-stykket. Og C-stykket er også fire takter, og det starter på H-mål. Og så skifter man til G. Og så skifter man til D. Og det er altså bare en takt på hver, og så A sus 4. Yes. Det kommer fem gange i alt. Så H-mål, 2, 3, 4, og G, 2, 3, og D, og A, sus 4, 4, sådan der. Så det er de fire stykker. Lad os lige kigge på rytmen. Hvis du vil starte med den letteste version af den her sang, så synes jeg for det første, at du skal springe den der, det der ekstra dybe på den dybe streng over, som kommer i første takt i vers og omkvæd. Altså den der, vi kalder D med fis i bassen. Spring over den, og så bare spil de fire akkorder i begge de to stykker. Og så synes jeg, du skal spille en rytme, som er et nedslag på et slag, og et opslag på det slag, der hedder to og i hver takt, hele vejen igennem.
Så på verset kommer det til at lyde sådan her. 2, 3, 4, 1, 2 og 3. Og så G, 4, 1, 2 og 3. Og H-mol, 4, 1, 2 og 3. 4, A, sus, 4, 3, 4. 3, 4, 1, 2 og 3 og 4. Lidt hurtigere, bare på verset. 3 og 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Så er der nemlig lidt tid til at skifte akkorder, og det er ikke en alt for sådan kompliceret rytme, og den lyder stadigvæk super fedt, sammen med både live-versionen og studieversionen af Castle on the Hill. Hvis du gerne vil spille den helt originale version, kan man sige, så skal vi lige have gang i en anden rytme. Fordi Ed Sheeran, han gør rigtig meget, det er meget det, der driver det her nummer faktisk, det er, at han muter sin guitar med højre hånden. Og det kan jeg lige lynhurtigt forklare, hvordan man gør. Man tager ligesom kanten her af bagsiden af hånden, neden for lillefingeren, og lægger ned over strengene hernede, hvor strengene starter, kan man sige. For at dæmpe dem, når man spiller på dem. Så det vil sige, at man flytter simpelthen ikke hånden, den skal bare ligge hernede og hygge sig. Og så kan du forhåbentlig få den her lyd frem, hvis du lægger den dernede og spiller på nogle tilfældige strenge med plektret. Man må lige eksperimentere lidt, eller du må lige eksperimentere lidt med, fordi det kommer nemlig rigtig meget an på, hvor man placerer sin hånd. Hvor meget lyd, der kommer igennem. Hvis man har den for langt tilbage, så er det bare åbne, løse strenge. Og hvis man har den for langt frem, så siger det slet ikke noget, så ligegyldigt, hvorfor nogle akkorder du tager, kan man sige. Men det udgangspunktet for hans rytme er, at man ligesom kan finde ud af at mute strengene hernede. Så gør han det, at han spiller 8. dele i underdelingerne, kalder man det på guitaren. Så han spiller på både pulsslagene og på alle de overslag, som er indimellem pulsslagene. Det gør han sådan her. 4, 1, 2, 3. Samtidig med, han muter. Og så markerer han tre forskellige slag, hvor han spiller hårdere i hver takt. Så hvis man lige griber en D, og så er det faktisk også lige en sidste ting, jeg skulle huske at sige. Det er ret vigtigt, når man spiller på den her måde, der er det ikke ligegyldigt, hvor man spiller fra med plektret. Det er lidt ligesom at spille fingerspil, faktisk. Så hvis man spiller en D og spiller herop fra det dybe, så kommer det til at lyde skidt. Så D skal du spille fra fjerde streng, når man spiller den her sang og den her rytme. Så ligger han altså her på D, spiller fra fjerde streng med plektret i den her rytme. 1, 2, 3, 4, jeg vil lige skrue lidt ned. 1, 2. Så markerer han 1 slaget, 2 og slaget og 4 slaget hver gang. Det kommer til at lyde sådan her. 3, 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 2 og 3 og 4 og 1. Så han har dem altså alle sammen kørende hele tiden. Alle slagene. Men der er tre af dem, der er væsentligt kraftigere. Det er ligesom den gennemgående rytme i hele det her nummer. Så skal vi bare sætte akkorderne på, og man kan lige sige, lige med den første takt med D, den der skifter til den her D med fis i bassen, kan vi kalde den i hvert fald, der skal man lige være lidt rap på fingrene, men det er så det der fire slag, som er markeret, det er der, man skifter på til D med fis i bassen. Så det kommer så at lyde sådan her første takt. 3, 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1. Og så er vi videre på G. Og G lyder fedt fra den dybe streng, fra 6. streng. H-mol, der skal du have plektret på 5. streng. Og A sus 4 skal du også have plektret på 5. streng, når du skal spille den her rytme. Der er fire takters intro på D på albumversionen, men på liveversionen, som jeg har linket til, der går han bare direkte på, så det gør vi også. Og nu spiller jeg vers, bro og omkvæd, som det er på indspillingen, altså live-tingen. Og så spiller jeg et C-stykke bagefter, selvom det faktisk først kommer efter andet omkvæd. Men så kan du i hvert fald lige få øget lidt til det. Og jeg spiller det rimelig roligt. Okay, kom her. 1, 2, 3, 4 og 3, 4 og 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4 og 1, 2, 3, 4 og 1, 2, 3, 4 og 1, 2, 3, 4 og 1. Gang værs. 1, 2, 3, 4.
Rune starter på G. 3, 4, 1. Der brun. Kommer opkvæd på D3. 4, 1, 2, 3. 4, 1, 2, 3. 4, 1, 2, 3. 4, 1, 2, 3. Faktisk kan man godt give lidt mere gas her, fordi det er opkvædet. 2, 3. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, Det var det for den her gang. Husk at skrive en kommentar enten på hjemmesiden eller på YouTube, hvis du synes, der var noget, der var svært. Og hvis du ikke allerede har gjort det, så gå ind på min hjemmeside guitartid.dk og skriv dig op på mailinglisten. Så får du nemlig en lille gratis e-bog med nogle akkorder og en masse gode øvetips. Og så får du også lektioner direkte i din indbakke hver uge. God fornøjelse med at spille. Vi ses.